Det vi ser ske her er en DNA-replikation, hvor DNA'et deler sig op til to DNA-strenge. Først har vi en hel DNA-streng, hvorefter helikasen her kommer og åbner op for DNA'et, og der bliver sat nogle proteiner på, hvilket gør, at DNA'et ikke lukker sammen igen. Her kommer der så et nukleotid trifosfat, som binder sig til DNA'et, og der bliver udskilt et difosfat, der giver energi til processen. Der kommer en primase og sætter en RNA primer på, mens proteinerne sørger for, at strengene ikke rører hinanden. Mens så kommer der en polymerase 3 og kopierer DNA'et. I det den kører fra 3 til 5, så er den øverste DNA-streng ikke særlig interessant, fordi at den bare kører det ud af i takt med, at helikasen den binder det op. Det er mere det nederste, som er interessant, fordi i det den kører fra 3 til 5, så skal den tage det i små hak, hvilket kræver RNA-primer til hver gang, til hvert lille stykke. Det vi ser nu, det er, at primasen kommer og sætter et stykke RNA-primer på, som DNA polymerase 3 kopierer ned til næste RNA-stykke. Og nu kommer det DNA polymerase 1 og gør det her RNA til DNA, hvorefter DNA-ligase kommer og lukker det lille hul mellem de to DNA-stykker. Dette sker nu fra næste stykke, og det samme sker igen. Og som du kan se, så går det fra 5 til 3. Det vi ser her, det er den lidt mere indviklede version. Den øverste, der kører polymerase 3 bare hen ad DNA-strengen. Hvorimod den nederste, der trækker polymerase 3 DNA-strengen. Den laver et loop, og så trækker den DNA-strengen ind i det. Så ja, det var egentlig bare det,